Hej. Mange projektledere arbejder jo allerede i dag med projektdeltagere på distancen, der måske arbejder for skudt i tid og sted. Men i takt med, at mange arbejdspladser er blevet mere hybride her under de nedluk, vi har haft, bliver det måske også en anelse mere komplekst at være projektleder, når man ikke på samme tid nødvendigvis kan være i rum med samtlige sine projektdeltagere. Det stiller nye krav. Det stiller krav til, at man måske som projektleder skal have endnu mere fokus på noget af det, der ligger rundt om projektets arbejde. Det handler om, at man skal være god til at samle arbejdsfællesskabet rundt om projektet. Man skal være god til at have den samme indstilling og holdning til, hvad er det egentlig projektets strategiske fokus er. Og ikke mindst kan det måske knibe med at holde relationerne til dem, der er afhængige af projektet, men som ikke er en del af projektet, stærke, når man ikke nødvendigvis kan mødes så tit. Jeg glæder mig til at fortælle mere om bogen Hybrid Ledelse, når vi ses til webinar hos Dansk Projektledelse. Velmødt, glæder mig til at se jer.